Sådan der. Hej alle sammen derude. Lige nu der er jeg ved at gemme vloggen ud, der skal op i dag. Så skal jeg lige hurtigt lave noget et thumbnail her til den video, der skal op på Spørg Kasper her i weekenden. Eller er det fredag i dag? Der skal op i morgen, er det så allerede? Eller nej, overmorgen? Overmorgen? Jo, jeg skal lave thumbnail til det i hvert fald. Og når jeg har gjort det, så skal jeg overhente Freja. Så jeg skal gerne lige, jeg har faktisk små travlt. Så jeg vil lige få lavet alt det pjat. Så lad os starte dagen. Nå, jeg har fået redigeret alt. Det blæser helvede, så jeg håber, I kan høre mig. Jeg har fået redigeret alt. Alt er blevet lagt op. At der skal lægges op. Og så, hvad hedder det, nu er på vej over at hente Freja. Jeg henter hende lidt før, end vi faktisk havde aftalt, men der var et eller andet med nogle aftaler, der var groet rundt i, eller et eller andet. Det skulle et eller andet. Men så er det fint nok, at jeg sagtens skal hente hende. Så ja, det gør jeg gerne. Så nu er vi på vej over. Skal jeg nu? Nej, jeg skulle ikke. Nej, fuck det. Jeg har alt med. Så lad os komme over og få hentet hende, den lille, tykke prinsesse. Jeg vil lige hoppe ind og hente hende, så skal vi lige ind og handle en søndag aftensmad bagefter. Men ja, først så skal vi lige hente Frejsen, så jeg vender tilbage, når vi har fået hentet hende. Så har vi fået hentet hende her. Nu går vi lige ind i Føtex og finder ud af, hvad vi skal have til aftensmad. Så ja, lad os lige få ind og handle lidt ind jo. Sådan der, så har jeg fået, eller vi har fået handlet ind, og nu skal vi, nu er vi snart hjemme. Så snart vi kommer hjem, så skal man sove til middag, for man har ikke ville sove i klapvognen. Så det må vi gøre, når vi kommer hjem. Men klokken er heldigvis så kun lige 12, så det passer meget fint med det nu her, om vi skal sove. Så det skal vi lige hjem og få noget søvn. Åh, for sat. Vi er været hjemme nu. Så vil jeg lige gå ind og få pakket alt det her ud, og pakke hende ned i dynen, og lige få en lille middagslur. Normalt har jeg brugt min fjeldrevntask til at have alt mit udstyr i, eller min computer, når jeg sådan tager rundt. Og min computer har bare fået så mange ridser. Så jeg købte noget her i forgårs, og det er vildt nok, det allerede er kommet. Men det er det, og jeg vil pakke det ud nu. Jeg har købt en rygsæk. Der ikke er fjeldreven. Den ser meget mere, den er faktisk meget mindre, end jeg lige regnede med. Kan man godt have en bærbar i den? Nå, den vil jeg lige lege lidt med. Jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden den fungerer helt. Der er mange rum i den nemlig. Men det er en, der er specifikt til kameraudstyr og sådan noget, så der er rum og sådan noget til det hele. Så det vil jeg lige få leget lidt med. Ej, jeg skal med ud. Så er vi stået op for middagsluren, og den der rygsæk der, den er så lækker. Den er så lækker. Jeg kan have alt i, og den er bare så kompakt. Altså alle rummene giver mening i den, og hold kæft man, det er lækkert. Den har selvfølgelig ikke været den billigste rygsæk, men det er ikke så slemt igen i forhold til at rende rundt med en fjeldrev. Den har kostet mere, og den er lort til det der smadrer min computer, jeg ved ikke hvad. Men nu går vi lige ud i og nye luften. Fuck, jeg er glad for den rygsæk. Jeg kan vise en roomtur med rygsæk, når jeg får, lige får det hele ned i. Næste sang er Rasmus Sebak med Øde Ø. Er du klar, Freja? Yes, vi hygger os med Mikasura her. Du er blevet god til at spille på den, skat. Jeg skal til at lave mad nu. Men vi skal lige spille færdig. Ja,
lige puttet Freja, hun ligger og sover nu. Jeg er lige gået udenfor, bare lige for at få noget luft. Men jeg vil bare lige slutte vloggen af her i dag, for i dag. Den der task, fucking lækker, det kan jeg ikke huske, om jeg fik sagt. Mega lækker den er. Jeg skal faktisk have lavet brugen i morgen. For i morgen, der tager vi forbi NPF, hvor min mor, hun har sagt, hun gerne vil køre mig derned. Så har hun Freja med, og så lige når jeg lige, jeg skal bare lige hurtigt ind og filme noget, spørge Kasper video, lige en time eller sådan noget. Så når jeg har filmet det, så tror jeg, vi tager, så skal vi se, hvordan vejret er, for de siger måske, det regner, men jeg håber, det holder, fordi så har vi tænkt os at tage en masse byparken, eller hvad, det ved vi ikke, det finder vi ud af. Men yes, jeg vil hoppe ind, for den her video redigeret, så jeg ikke skal tænke på det i morgen, og så vil jeg gå sådan forholdsvis tidlig i seng. Jeg er glad, fordi I så med, og jeg håber, I nåede at se med. Vi ses i morgen, hvor vi skal til NPF. Det bliver spændende. Vi ses, ikke? Hej hej!